der har mulighed for at vinde landspokalfinalen for 10. gang. Og Tina Andersen, var det tanken om den forestående pokalfinale, der tog koncentrationen fra FIF? Altså nu har pigerne et temmelig presset program, men vi forsøger at tage en kamp ad gangen. Men jeg kan da ikke afvise, at der er nogle tanker frem til på onsdag. Nej, og også velkommen til Lars Friis Hansen, træner i IKAST, og også til Kirsten Fransen, god venstrehåndsspiller, får vi nok at se nogle eksempler på onsdag. Og I tog jo lige vejen omkring Viborg og så netop kampen med Viborg FIF. Er I nu rystet over den modstander, I skal have på onsdag? Det var en rigtig god damehåndboldkamp, der blev gennemført i et højt tempo, og hvor Viborg viste, at de har et Danmarks PT bedste hold. Ja, men hvad med dem, de slog FIF? Det er jo dem, I skal møde. De er gode, de er rutinerede, og det, der ligesom kan give os håb om, at vi har en chance, det er, at de i perioder ikke helt magtede at følge med i Viborgs tempo. Ja, okay. Men I er jo et meget interessant hold, er nummer 1 i 2. division Vest. Mange taler om jer, så vi har sendt Thomas Vestergaard over på de kanter der, hvor I bor, og så skal vi lige se, hvem I er. IKAST, mest kendt for uldjyder og handelsmænd, og en by på vejen enten til Vestjylland eller Aarhus i øst. Men byen har også en driftig idrætsklub. 1, 2, 3, IKAST FS stiftet i 1935 og nu med godt 1700 medlemmer. Superliga fodboldhold kender de fleste, men der spilles også badminton, tennis, bordtennis og håndbold i klubben. Og netop håndboldspil har stor succes. 9 oprykninger på seniorplan i de seneste 3 sæsoner. Jeg tror, at det materiale, vi har i øjeblikket, de har ingen begrænsning i, hvad de vil nå. De er villige til at yde en meget stor træningsindsats, og de er villige til at give afkald på nogle ting, for at prøve at se, hvor langt de kan nå. Hvorfor går det så godt lige nu? Det er svært at sige. Altså, der er en god stemning på holdet, og der er en gejst uden lige, og man tror virkelig på, at når man går på banen, så kan man vinde den kamp, uanset om det er et 1. divisionshold eller et 2. divisionshold. Hvem det er, så tror man virkelig på, at det kan lade sig gøre. I 1987 satsede IKAST på plan 90, en plan, der skulle bringe klubben helt til tops i dansk håndbold. Klubben manglede en virkelig stor spiller, og skaffede derfor Anja Andersen, dengang Aalborg KFUM, til klubben. Hun blev hurtigt topscorer på holdet, lavede gennemsnit 8 mål i de 9 3. divisionskampe, hun nåede. Men samarbejdet brast, som så mange gange senere for Anja, men plan 90 fortsatte. Målet med plan 90 var jo, at man i løbet af en vis årrække skulle prøve at etablere sig i toppen af dansk håndbold, og det var altså defineret som værende 1. og 2. division. Og det må vi sige, det er vi godt på vej til. Herrerne ligger 2. division, og vi er med i toppen af 2. division også. Så det går fint. Holdet anføres af den nu 23-årige Kirsten Fransen. Rutineret i det midterste forsvar, hun har her nummer 10, og langskytte i angrebet. A-landsholdsspiller med 3 kampe, uden den helt store succes. Men i klubben kan hun finde stemningen. Jeg tror ikke, at jeg behøver rigtig sætte dem op, fordi at de kommer så langt, at det kommer helt af sig selv. Jo. At vi er alle sammen meget opsat på, at de skal følges til stregen. Efter kvalifikationen til landspokalfinalen med en sejr over 1. divisionshold i Lyngså, har optimismen på holdet helt slytterske højder. Holdet består dels af indfødte, dels af tilflyttere fra oplandet og det øvrige Jylland. Lene Knudsen har altid spillet for IKAST. Hun er nu 19 år og spillet godt 60 kampe, tidligere 5 U-landsholdskampe. Men status hun ikke har mere. Vi har en her med nummer 6. Hun spiller som venstre bagspiller med et godt samarbejde med Bettina Jensen. Bettina Jensen screener og giver plads til Lene Knudsen. Et perfekt samarbejde, som vi også skal se det igen, blot med modsat foretegn. Her er Lene Knudsen, Bettina Jensen, og så ud til Bettina Jensen, der kan score. En IKAST-specialitet at presse på forsvarets yderside. Viseprop. Ej, altså en humørspiller. Meget humørspiller. Det er jeg nok. Altså, hvis det kører godt på holdet, så kan jeg spille rigtig godt, men jeg er nok ikke lige typen endnu. Jeg håber, det kommer med rutinen til, der kan gå ind og sige, kom nu skal vi altså rykke de andre med op. Altså, det er nok en af mine fejl. Bagud ligger også Birgitte Hansen med nummer 4. Et stort talent, der tænker lynhurtigt på åbninger, huller i forsvaret og medspillerne. Hun er U-landsholdsspiller og skiftede i år til IKAST fra 1. divisionshold Holstebro.
Fordi for det første skulle jeg til at køre alene op. Det er selvfølgelig ikke så meget at sige, for der er ikke så langt alligevel. Og for det andet så føler jeg, at spillerne deroppe, du kan ligesom ikke rigtig komme videre, fordi de har en højere aldersgruppe deroppe, som man kan sige så. Og i IKAST er de noget yngre, og du kan ligesom komme videre her, og det føler jeg. Så byt med det. Hvor store er dine ambitioner? Det er jo nok noget store, men vi må tage en ting ad gangen, og så se, hvor meget det kommer til. På højrefløjen ligger Hanne Slot-Hus og fungerer også fint i samarbejde med bagspillerne, her hvor Bettina Jensen skifter side for forsvaret åbner fløjen. Ude fra linjerne kan også Inge Mærker med nummer 2 skyde, hvis hun får plads og tør fungere som en skudtrussel. Her ser vi et eksempel på det. I forsvaret bruges blandt andet nummer 11, Annette Møller, som bølgebryder. Og det går nogle gange hårdt for sig. I Hvide Sande blev hun diskvalificeret og udvist for resten af kampen, da hun havde 3 udvisninger. Forsvarets koncentration kan også svigte. Her skal vi se 2. divisions topscorer Annette Juhl Mikkelsen i perioder score efter behag. Og det til trods for personlig opdækning. Første målvogter er trænerens kone, Grete Munkvold fra Norge. Og hun erstattes i perioder af Kirsten Grønne, for eksempel ved straffekast. Hun debuterede netop i kampen mod Hvide Sande. Begge gør det udmærket, og de 2 målvogtere supplerede hinanden på bedste vis i 17-17-kampen i Hvide Sande. Jeg er glad for, at vi redder os 1 point, for jeg føler virkelig, at vi reddede 1 point, mere end at vi mistede 1. Det synes jeg er vigtigt at holde fast i. Ja, hvad siger formanden for FF's dameafdeling til det, vi har set her? De der IKAST-spillere, de er da ikke så dårlige? Nej, bestemt ikke. Bestemt ikke. Og vi får hælderne fulde på onsdag. Men du sagde tidligere til mig her i aften, at vi tager ikke kampen, så du må ligesom begrunde det. Jeg tror da også på, at vores piger kan klare den i kraft af... De er ikke så gamle, men de har trods alt en rutine for første division. De har noget rutine for nogle internationale kampe, og det tror jeg da nok giver en god vægt. Lars, I taler meget om jeres plan 90, og når man så ligesom går i detaljer med den, så siger nej, nu må I endelig ikke lægge for meget pres på vores piger. Hvorfor kan danske håndboldkvinder ikke tåle præstationspres? Det tror jeg også godt, de kan tåle. Vi viser, at vi er i stand til at vinde nogle kampe, hvor vi er under stort pres. Jeg mener ikke, vi har den store angst for ikke at slå til. Men snakker vi om en meget stor forskel på 2. division Vest og så 1. division? Jeg tror, at sådan som 2. division Vest er i år, så er der nok et par hold eller 3 i toppen, som kunne undgå at rykke ned. Ja. Ja, jeg har hørt jer sige noget om, at de sidste 6 hold i 1. division, de er ikke meget bedre end de 2 første i 2. division Vest. Nej, det ved jeg ikke, hvor du har fra, men jeg tror godt, at der var 3 hold, der kunne gøre sig gældende i at undgå at rykke ned. Okay, så tager vi de 3 hold væk. Kirsten, når du sidder og ser på sådan en kamp som Viborg og FF i dag, sidder du så inde i dig selv og tænker, ja, der er altså forskel, og får komplekser? Nej, for ikke komplekser, fordi vi ved selvfølgelig, at der er forskel. Der er forskel på et 1. divisionshold og et 2. divisionshold. Men, og FIFA'erne, de er selvfølgelig også favoritterne, men altså, at være favoritter og så til at sige, at den er vundet, der... Nej. Men tror du, jeres styrke er, at I bor i en lille by, 12.000 mennesker, og I kommer hinanden ved, træner 4 gange om ugen? Er det der, at jeres succes er grundlagt? Altså nærheden? Nej, det tror jeg ikke. Altså, det er vel bygget op på, at vi træner meget, og vi er jo egentlig ikke IKAST-piger alle sammen, men vi kommer også meget udefra. Ja. Men det er en sportsby, ja. Ja, der er jo også noget, der hedder fodbold, jo. Ja. Ja. Tina, I ønsker at vinde, så er det nemlig 10. gang. Og så skal vi høre jeres sædvanlige klynkeri om, at I ikke har råd til at deltage i Europacupen. Ja, klynkeri og klynkeri. Alle ved jo, at det er en udgift at deltage i en Europacup. Og der er jo så nogen, der mener, at så burde man helt lade være med at tilmelde sig. Men der ligger også, at man ligesom er med til at repræsentere dansk håndbold internationalt. Og der mener jeg, at man har en pligt til at deltage. Jo, nu, fordi I har jo mange pokalkampe i hovedet i øjeblikket. Ja. I er jo fuld gang med pokalturneringen nu og spiller jer fint frem til 2. eller 3. runde. Kvartfinalen, ja. Og mangler lige 80.000 kroner. I skal møde et rumænsk hold i 2 kampe. Er de penge hjemme nu?
De er hjemme i kraft af, at vi har 2 gode hovedsponsorer, Kodan og Bikuben, som har hjulpet os. Okay, ja. Med. Hvis det nu bliver jer, der vinder på onsdag, så er det jer, der kommer i Pokal Europacup-turneringen. Har I penge til at deltage? Jeg tror, hvis det lykkes for os at komme i en Europacup-turnering på et andet tidspunkt, så tror jeg, at der vil være så bred opbakning fra erhvervslivet i IKAST, som er meget villige til at bakke op, at man vil finde de penge, og man vil kunne se det. Altså, det er noget, vi gerne vil være med til at støtte. Det ligger i byen, ikke også, at man bakker op omkring det idrætsliv, der er. Men Lars, hvordan ser du fremtiden for IKAST, hvis I rykker op i første division? Vil I have mulighed for at holde på jeres spillere og virkelig skabe et stærkt hold? Jeg tror, vi har en stamme, der vil kunne stå sammen i flere sæsoner fremover. Og altså, det er jo som på alle andre håndboldhold, der kommer spillere, der går spillere, ikke? Der er afgang og tilgang hver år. Ja, du er kun sikker på én spiller på holdet overhovedet. Det er hende, der står inde i målet. Ja, hun bliver nok stående et stykke tid, ja. Ja, for det er nemlig din kone. Det er rigtigt. Ja, okay. Så er der 2 om at lægge taktikken. Ja, det er rigtigt. Tina, nu mister vi jo en landsholdsspiller hos FIF, din søster, Pia, som nu trækker sig tilbage. Vil du mene, at FIF i øjeblikket har nogle potentielle landsholdsspillere? Det mener jeg helt klart. Jeg synes, Maj-Britt Nielsen har vist utrolig stor fremgang, efter hun er kommet tilbage til os. Og så mener jeg også, at en spiller som Lene Rantala er en målmand, som man godt kan holde lidt ekstra øje med. Ja. Lars, som fuldtidstræner med kvinder, og du er jo faktisk den eneste i landet, når vi nu ser bort for Ulrik Wilbæk, der bliver der her om nogle måneder, så har du haft gode muligheder for at studere kvindepsyken på et håndboldhold. Man taler så tit om, at der er forskel på kvinder og mandlige håndboldspillere. Hvad er forskellen? Jeg synes ikke, der er så stor forskel. Jeg har selv spillet herrehåndbold, og altså, jeg har ikke sådan speciel psykologisk baggrund for at gå ind og træne kvinder. Men jeg prøver ligesom at være klar, hvad jeg synes, og hvad jeg mener, jeg tænker og tror, og hvordan jeg synes, tingene skal være. Og hvis jeg så får noget at vide, at det er forkert, jamen, så indretter jeg mig efter det, ikke også? Jeg synes ikke, der er den store forskel på. Men det siger, man kan træne et kvindehold bare ved at være en flink mand. Skal man ikke sådan sparke lidt til dem? Og jeg tror ikke, at man bare kan være en flink mand. Der skal være nogle grænser, ikke også? Man skal ligesom forklare, hvordan det skal være, og finde en måde at arbejde på hele holdet. Hvad er det, der kan gøre dig gal? Det er, når de ikke overholder aftaler, for eksempel, og når der ikke bliver gået tiden til træning, og så bliver jeg splitter tosset simpelthen. Altså, hvis vi går og spilder tiden til træning, det er helt uacceptabelt. Okay, og så skal vi have de hurtige tip. Hvem vinder på onsdag? Det gør IKAST. Det gør FIF. Ja, okay. Så må vi jo se, hvad der sker. Altså på onsdag kl. 20, lige efter TV-avisen, så kommer vi med kvindernes pokalfinale. Sidste år slog IKAST meget overraskende FIF ud i kvartfinalen i kvindernes pokalfinale i håndbold. I år er topholdet i 2. division Vest nået frem til finalen, og igen i år står midtjyderne over for FIF, der i aften kan vinde pokalfinalen for 10. gang. Kampen spilles her i Silkeborghallen, og TV-sporten er taget med, så de omkring selve kampen kan få interviews og kommentarer fra spillere og andre involveret i det, der forhåbentlig bliver et brag af en pokalfinale. Og hermed videre til aftens kommentatorer, Leif Mikkelsen og Paul Erik Andersen. Og Karin, jeg er ganske enig med dig. Det bliver et brag af en pokalfinale. Vi må nok sige, at IKAST, selvom de spiller i 2. division Vest, så fører de dog klart der. Er kometholdet i øjeblikket i dansk kvindehåndbold, og de skal møde de rutinerede FIF'er, der jo 14 gange har været i en pokalfinale og vundet de 9 gange, og altså kan vinde en 10. gang. Første gang var i 1956, så der er virkelig rutine til forskel på de to hold. Og hvis vi prøver at se på et par profiler, så kan vi også se, hvad kampen måske i aften kommer til at byde på. Her til venstre, der har vi IKAST målmand, den 28-årige Grete Munkvold. Hun kommer fra Sverresborg i Norge, altså nordmand, men er faldet for holdets træner Lars Friis Hansen, som hun bor sammen med. Og hun har også noget med i sin rygsæk, nemlig ikke færre end 16 Europacup-kampe og 3 norske pokalfinaler. Over for hende, der får vi så Pia Andersson, som også er gift med træneren Claus Andersson. Og holdopstillingen, og på FIF's hold, ser vi lidt overraskende, at Lene Rantala, målmanden,
ikke er med. For 10 minutter siden blev det afgjort, at den fodskade, hun pådrog sig i går under træningen, var så alvorlig, at man måtte have fat i Pernille Dalmose, som ikke har spillet i cirka 2 måneder. Så her er FIF sådan umiddelbart handicappet. Og så skal vi ellers lægge mærke til nummer 2, Maj-Britt Nielsen, og nummer 11, Trine Bay Nielsen. Og på IKAS hold har vi nævnt nummer 1, målmand Grete Munkvold. Vi skal også se nummer 4, Birgitte Hansen, der spiller på ungdomslandsholdet. En meget spændende ung spiller på 18 år. Og så nummer 9, Bettina Jensen, som er en violvind på holdet. Kirsten Fransen med nummer 10, anføreren. Og så den meget kropstærke nummer 11, Annette Møller. Der er virkelig gode navne på dette anden divisionshold, hvorfra man måske ret hurtigt kan vente landsholdsdeltagere. Men vi har Holger Rasmussen nede på gulvet, hvor han i øjeblikket taler med Pernille Dalmose. Pernille Dalmose, du har stort set ikke spillet en kamp i 2 måneder. Hvordan føles det nærmest at blive smidt ind i så betydningsfuld en kamp som den pokalfinale? Holger Rasmussen var klar til det andet interview. Du var selv med, da I tabte til IKAST i en pokalkamp i forrige sæson. Hvordan tror du, den her kamp bliver afgjort? Det her bliver en utrolig fight, det tror jeg på. Altså stemningen er jo suveræn. Det er skønt at spille for så mange mennesker. Det havde været rart, hvis der havde været på FIFA mere, hvis de havde haft mulighed for det. Men okay, vi tager det som en udfordring. Det er dejligt. Det gør vi, ja. Tak skal du have. Ja, Leif, vi kan jo ikke sige andet end, at Pernille Dalmose tager frisk til for opgaven. Tror du, det her det bliver et spørgsmål om, at rutinen slår det unge, hvor vi nok sige urutineret IKAST-hold? Jeg tror ligesom, at vi vil være vidne til en fantastisk koncentreret fight. Jeg vil nok sige, at rutinen kan nok blive lidt rystet, fordi rutinen er jo ligesom ryggraden, men den bliver nok lidt rystet af, at den meget stærke målmand Line Rantala ikke er med. Det kan blive udslagsgivende. Ja, vi skal ned på gulvet, hvor kampens dommere, Ole Christensen og Per Gosk Jørgensen, man siger, verdens bedste dommerpar, står klar til at fløjte kampen op. Men inden da, så skal Holger Rasmussen lige have en snak med dem. Jeres seneste betydningsfulde kvindekamp var VM-finalen i Seoul i december måned. Der var der 150 mennesker i en kæmpe stor hal. Her der er der næsten 1700-1800 mennesker. Hvad betyder det for jer, at der er mange mennesker, når I fløjter? Nøjagtigt ligesom holdene, så er der ingen tvivl om, at vi er sat op til en finale. Om det er en VM eller en LP-finale er ligegyldigt. Og jo flere tilskuere, jo flere facetter der er omkring kampen, der er livlige og følger med, jo større indsats gør spillerne og vi også. Så vi bliver tvunget op sammen med spillerne. Vi glæder os meget. Er der noget at tilføje? Jeg siger, er der noget at tilføje til det, Markeren sagde? Nej, det er der ikke. Vi glæder os begge to til at komme i gang. Kan det få betydning i den her kamp, at det ene hold er et første divisionshold, som er vant til at spille i højt tempo og takle hårdt, overfor IKAST, som spiller i anden division? Kan det få betydning for kampen og for jeres præstation, hvilken linje I skal lægge? Overhovedet ikke, fordi reglerne, der bliver fløjtet efter, er jo de samme, og jeg er helt sikker på, at med den atmosfære, der er omkring denne her kamp, så vil spillerne være den tand nervøs, der gør, at forskellen mellem første og anden division vil være fuldstændig udlignet. Ja, men vi kan jo ikke stå her og snakke om det hele aften. Vi skal have kampen fløjtet i gang. Værsgo. Ja, og så lyder dommerens fløjte for en kamp, hvor der skal findes en vinder. Hvis den ordinære kamp ender uafgjort, så skal der en omkamp på 2 gange 5 minutter. Er den også uafgjort? Nye 2 gange 5 minutter. Er der også uafgjort der, så spiller man bedst af 5 minutter. Men jeg tror, at FIF har travlt med at få den her kamp afgjort, enten på den ene eller den anden måde, fordi de skal altså nå en flyver hjem kl. 10:30. Holdet kom bare 2 timer før, og ja, så vil de helst have det lige op til kampen, varme op og gået herind på banen, og så er altså klar til at tage kampen op med IKAST, som de jo altså tabte til i sidste sæson i pokalturneringen. Men ellers så har FIF jo i sin semifinale besejret Rødovre med 16-15, og IKAST besejrede første divisionsholdet Lyngså med 20-17. Og her fik vi lige glimt nederst i billedet netop af Claus Andersson,
FIF's træner, og altså gift med Pia Andersson, der spiller sin 5. pokalfinale. Og der er så godt som fuldt i Silkeborghallen, altså disse 1700-1800 tilskuere. Flottere ramme kan man ikke få. Jeg tror, det er mange år siden, at der til en damehåndboldkamp, i hvert fald med 2 danske hold, har været så mange tilskuere. Og det er IKAST, der stiller op i gule bluser og blå bukser, og FIF har valgt den hvide kampdragt. Og IKAST spiller med nummer 2, Inge Mercier, ude bagved som playmaker. Og så skal vi lægge mærke til over på højre baksplads den meget farlige venstrehåndsskytte Kirsten Fransen. Holdets anfører her. Første redning af Pernille Dalmose, som altså ikke var klar over, at hun skulle spille den kamp her i dag. Man troede ikke til det sidste, at Lene Rantalas fod kom i orden. Hun var til læge i formiddags. Og man har gjort alle mulige heksekunster, men et kvarter før kampen skulle starte, var man altså nødt til at skrive kamprapport, og der strøg man Lene Rantalas navn. Og IKAST er foran, netop her på Annette Møller, som er nøglespiller på holdet. En stærk, kraftfuld træspiller. Det er også tydeligt, at FIF'erne, som starter med en 3-2-1-opdækning, laver fra start af et kæmpe kiks, hvor nummer 2, Maj-Britt Nielsen, simpelthen bevæger sig den forkerte vej i forhold til den vej, bolden bliver spillet. Og sammen med Maj-Britt Nielsen slutter af med en relativt tynd afslutning, som nemt fanges af Grete Munkvold. Og takfaste klapsalver. Det skulle jo være neutral bane, men altså IKAST ligger bare 25 km væk. Og klubben har solgt 1100 billetter til den finale her. Og der var det netop anføreren Kirsten Fransen, der forsøgte sig. En af de rutinerede med 112 kampe for IKAST. Og så vi den første duel mellem Pia Andersson og Grete Munkvold, og 1-1. Det er meget flot her, at Trine Bay, der hopper op og trækker forsvaret til sig, og så kommer der en flot indspilling til Pia Andersson. Ja, det har jo skortet lidt her på det sidste med Pia Andersson i det, der hedder oplagte scoringsforsøg, men her kommer hun altså rigtig afsted fra begyndelsen. Og så kan hun godt blive svær at holde. Spiller jo om 14 dage sine 2 sidste landskampe mod Sverige i dobbeltarrangement og slutter dermed med 59 landskampe og stopper sin landskampskarriere. FIF, lang udkast for Maj-Britt. Målkast. Nielsen. Det virker lidt som om FIF'erne satser på at spille meget forceret, specielt i deres forsvarsspil fra starten. I et forsøg på måske at ryste de lidt mere urutinerede og nervøse IKAST-spillere, men til gengæld synes jeg, at FIF har nogle meget store blottelser i deres forsvarsspil. Ja, anden gang hun forsøger Kirsten Fransen. Og så begås der straffekast mod Bettina Jensen. En rigtig publikumsfavorit i IKAST. Når hun bryder igennem, så jubler de i IKAST-hallen. Og vi har vores lille statistik nede under navnet, så vi hele tiden kan føle, hvor godt spillerne klarer sig. Ja, og lægger ud her med en klaring på det første straffekast, som IKAST fik. Jeg er egentlig trukket til den modsatte side, men bliver ramt på sit standben. Og Trine Bay Nielsen med nummer 11, tidligere landsholdsspiller. Der er stadig lidt handicappet af, at hun har sit venstre ben bundet kraftigt op. Og vi ser IKAST i modsætning til FIF'erne vælge den defensive 6-0 opdækning. Det var netop Trine Bay Nielsen. Som blev topscorer, da FIF i søndags tabte til Viborg.
Ja, hun er kommet godt fra start, Pernille Dalmose. Og Trine Bay, Maj-Britt Nielsen. Og så forfra råbes der, vi skal også lægge mærke til Pia Høgh. Ligger nede på højre bakplads. Fik sit gennembrud i sidste sæson. Der. Og IKAST forsvaret bliver pænt inde på stregen. Og frustrerer Pia Høgh til at afslutte. Og så har IKAST sendt Annette Møller ind på stregen. Det var hende, der scorede IKAST første mål her. Vi har spillet 5,5 minut af stillingen fortsat 1-1. Så begge hold, de føler hinanden på tænderne i øjeblikket. Igen ser vi et eksempel på, at FIF prøver sådan et lidt fysisk hårdt spil og stresse IKAST her fra starten af. Men Leif, kan vi opleve, at den forskel, der trods alt må være på første og anden division, ligesom giver sig udtryk i, at FIF'erne er hårde ved IKAST-spilleren, det så vil få indflydelse på dommernes afgørelser? Nu synes jeg, at IKAST også har startet rimelig kontant i forsvaret, så nogle markant forskel synes jeg ikke, at der er at se. Udover altså det, at FIF vælger at spille så offensivt, som blandt andet giver denne kæmpe blottelse til spiller nummer 6, Lene Knudsen, som suverænt udnytter den og kører igennem og scorer. Og Lene Knudsen er allerede som ynglinge debuteret på divisionsholdet. 19 år. FF kører et hårdt program i øjeblikket med Europacup-kampe og kampe mod tophold og denne pokalfinaler her. Og der har vi så altså igen Pia Andersson igennem 30 år og får udlignet til 2-2. Og igen er det Trine Bay Nielsen, som har ganske fremragende indspilning. FIF har måttet bytte spiller nummer 7, Pia Høgh, ud. Hun har slået sin hånd, og ind er spiller nummer 3, Tina Ravn, kommet. Ja, om Tina Ravn kan vi også se, at hun har gået og kæmpet med nogle småskader. Det er hendes første kamp i år, og her... og så er der advarsel til Pia Andersson. Og igen er det Lene Knudsen, der ganske fremragende formår at udnytte det store rum, der bliver spillet i den store plads, der er i FIFs forsvar, og rykker simpelthen fra sin opdækning at køre igennem. Det taktiske greb, FIFs træner Claus Andersson har sat sig på her fra start med at stresse IKAST spiller med at ligge så offensivt, har i hvert fald ikke forekommet værende særlig hensigtsmæssigt. Så spørgsmålet er, om han ikke får ligesom at få stoppet den vældig flydende IKAST-rytme, skal gå lidt mere defensivt. Ja, foreløbig så sender han sin kone, Pia Andersson, frem og ind i jødernes forsvar. Der har hun jo altså haft succes, scoret de 2 mål, FF har fået indtil nu, hvor vi har spillet i 8 minutter. Ja, der skulle de til at lave den for 3. gang. Altså indspilning fra Trine Bay Nielsen. Problemet ligger jo på, at FIF har for få deciderede skytter, og det har IKAST meget klogt valgt at dække op med en 6-0 opdækning overfor. Ja, man kan sige, at Tina Ravn, der øjeblikket står og slås med Annette Møller, har godt kendskab, fordi i sidste sæson spillede hun netop i IKAST. Og så ser vi venstrehånden hos Kirsten Fransen. Ja, 3 forsøg og 1 mål. Men jeg tror, der er mere fra den side.
Det virker snart som om, det er IKAST-forsvaret, det lykkes at få stresset det ellers så rutinerede Frederiksberg-angreb, hvor de med meget højt bevægelighed i deres 6-0 virkelig har fået lagt pres på FIF's angreb. Det er et flot forsvar for IKAST i øjeblikket. Ja, og så er Maj-Britt Nielsen. Og Pia Andersson. Og får taklet bolden ud af næverne af Lene Knudsen. Og Pia Høgh, der sidder ude i øjeblikket med den blodige hånd, vi nævnte før, rev sig på et søm på en af bandereklamerne. Og en angrebsfejl mod Annette Kronborg. At vi ligger med scoringsprocenter under de 50%, tror jeg, vi må tilskrive, at vi er starten på en meget nervøs præget pokalfinale. Men vi må jo nok sige, at 2. division Vest er stærk i år. Altså IKAST fører den med 21 point foran Skovbakken og Brabrand. Og hvem man siger, at de alle har 1. divisionsklasse. Så FF har virkelig fået en jævnbyrdig modstander. Og indtil nu også en modstander, der præger kampen med en føring på 4-2. Det er i hvert fald heller ikke på tempoet, vi kan se forskel på de to hold. Jeg vil snarere sige, at det er IKAST, der kører et opskruet tempo i øjeblikket i deres angrebsspil. Ja, Kirsten Fransen har jo markeret sig, så hun må nok finde sig i, at de ryger ud til hende her. 3 styks. Og dermed taber hun kraften i sit skud. Jeg burde Trine Bay nok at sætte op til fløjen. Men okay, hun blev dækket fint. Alt for hård aflevering til Tina Ravn. Men netop Maj-Britt Nielsen, som FIF har store forventninger til, synes jeg har startet kampen ganske usikkert. Det være sjovt at se IKAST lille nier. Nej, også her en teknisk fejl. Nej, det er godt det der. Indtil Pia Andersson, og det er så 3. gang ud af 4 forsøg, at det lykkes. Og igen med sidste indspilning fra Trine Bay. Men hvis det er, hvad FIF indtil videre har at byde på, så vil der formodentlig komme modtræk fra IKAST træner Lars Friis Hansens side. Ja, han er manden bag noget, der hedder Plan 90. For de har sat sig store mål i IKAST. På 3 sæsoner, der er det blevet til 9 senioropbrykninger, og i samme periode er der ikke nogen af seniorholden, der har rykket ned. Og målet er selvfølgelig for kvindernes vedkommende at komme i 1. division. Det virker som om FIF's forsvar er blevet styrket ved, at de har fået Tina Ravn ind, som ligger og dækker midterspilleren med nummer 3. Spiller både kontant, men er også god til at læse spillets udvikling. Det er flot at se med disse skytter. Ja, så kommer hun netop her, Bettina Jensen. Det er noget, der passer ind. Ja, man slår sig på Trine Bay. Det er flot, det her.
Ja, der er altså kun en, der scorer hos FIF, og det er altså Pia Andersson. 4 mål og udligning 4-4. Men vi må dog sige, at der var en variation i det, for denne gang var det Maj-Britt Nielsen, der havde den her lidt elegante og høje og bløde indspilning. Ja, det er helt tydeligt, at Grete Munkvold har problemer med Pia Andersson. Har også været ude en enkelt gang ude hos Lars Friis Hansen for at få et par fiduser, men det er altså ikke hjulpet. Og støtte man sig på Pia. Igen var det Tina Ravn, der var oppe og stoppe Kirsten Frandsen. Men vi har også set FF tidligere denne sæson, og hvis de ikke har kunnet spille til problemer, så har de altså kunne fighte. Det er, hvad jeg vil kalde et hårdt hold. Det... Altså inden for reglerne. Ja, men de absolut, de går til den i øjeblikket. Og her ryger Tvindebejlet, der er ingen tvivl. Kampens første udvisning. Det er en evig kilde til uro, når Kirsten Frandsen går ind og lægger tryk på forsvaret. Hun er både skudstærk og tilpas bevægelig, således at det er mere end en forsvar, hun engagerer, når hun kører ind. Får vi en ommøblering i IKASTs angreb. Vi får netop Kirsten Frandsen ind og ligge i midterpositionen. Ja, og det giver i hvert fald straffekast her, hvor Annette Møller, hende har de problemer med, og selvfølgelig også, når man er en spiller i undertal. Robust og flot slut af her i den situation. Og så ser vi et koldsindigt og frækt op fra spiller nummer 6, Lene Knudsen. Spiller i aften sin kamp nummer 61. Og som jeg tidligere har nævnt, kun 19 år. Og altså den, der har scoret flest mål for IKAST indtil nu, nemlig 3 stykker, hvor det ene var på det straffekast her. Og vi har spillet mere end kvarter, præcis i 16 minutter. I øjeblikket er spillet standset, fordi FIF's målvogter Pernille Dalmose simpelthen ønsker at få tømt banen for alt det papir, der er blevet smidt ind i hendes målfelt. Prøv at holde lidt øje med, hvis de gør det, for ellers så må du bare smide dig herinde der, mens vi er oppe i planen, hvis det endelig er, ikke? Okay. Og det var Ole Christensen, der lige gav et par gode råd. Ole og Per, de 2 dommer, er jo så småt gået i gang med at synge på sidste vers, slutter karrieren ved de olympiske lege i Barcelona. Så har de også fløjtet sammen til den tid i 14 år. Ja, vi kan se, at IKAST går lidt frem ude på fløjen til Gitte Knudsgaard, som vi slet ikke har set noget til. Her var vi tæt på et straffekast. Og vi har heller ikke set meget til Annette Kronborg over på venstre fløj. Nej, men Annette er knap så hurtig i øjeblikket, så derfor. Jeg tror nok, at det er meget på hendes fighter, som vi ligesom skal se noget fra hende i dag. Det er jo Maj-Britt Nielsen. Ja, alt for markeret. Her så tager vi. Ja, Maj-Britt. Det er slet ikke Maj-Britts dag i dag. Koster helt klart mål. Bettina Jensen, 20 år, 6-4 til IKAST. Sikke en brøler. Hun er kommet rigtig skidt i gang, Maj-Britt Nielsen her. Så bliver FIF fuldtallig igen ved, at Trine Bay Nielsen kommer på banen. Så det koster altså 2 mål, den udvisning. Ligesom de var nået op til 4-4 på 4 mål af Pia Andersson, så gik IKAST fra igen. Så har vi endnu en standsning, fordi banen over i den venstre angrebsside, set fra FIF's side, er blevet svinet til med papir. Ja. Ja, man kan give sin begejstring til kende på mange måder. Det der er i hvert fald en dårlig idé, for sådan et stykke papir virker som et stykke sæbe, hvis man kommer til at sætte foden på det. Altså til fare for spillerne.
Ja, som du nævnte, hvis de ikke har andet at byde på, end at det skal komme fra Trine Bay via Pia Andersson, så er det for nemt. Ja, det kører. Der sker ikke noget. Så skal der afsluttes. Ja, det er til gengæld en flot redning her af Grete Munkvold. Ja, hun er der på vej til at vinde sin første danske pokalfinale, hvis stilen holdes. Har altså tidligere vundet 3 norske pokalfinaler. Og har sin rutine fra Sværesborg, hvor det blev til 154 turneringskampe. Og der mødte hun så Lars Friis Hansen i det norske og tog med tilbage til Danmark. Ja, her har vi også den lille 4, Birgitte Hansen, 18 år, og en skrabskytte på ungdomslandsholdet. Helt anden balance og tempo over Ikast hold. Og en aflevering fra Lene Knudsen til Inge Mærker, og vi må jo sige, at Ikast råder jo over, hvad jeg vil kalde en komplet bagkæde med bevægelige, godt skydende og samtidig flot sammenspillede skytter. Så skal vi have et mål. Den har jeg da tæt på strafkast. Og Trine Bay går så selv igennem og får reduceret til 7-5. Og kommer i hvert fald også godt ind i feltet, kan vi se. Jeg tror simpelthen, vi må sige, der har vi lidt internationalt islet fra dommernes side. De skønner simpelthen, at forsvaret vil vinde for stor fordel ved, at de ikke anerkender det som et mål. Og du kan også se, Leif, det er netop Trine Bay, der hele tiden hæpper på de andre, og den energi, hun viser op i den anden ende, og som hun nu også viser nede i forsvaret. Det er altså også det, der skal rive holdkammeraterne ud af den sløvhedstilstand, de ligesom har bragt sig selv. Jeg tror simpelthen ikke, det er, fordi de undervurderer Ikast. Dem har de rimelig respekt for. 20 minutter at spille, og Ikast fører med 7-5. Dejlig fart over Lene Knudsen. En elegant spiller, som både kan køre gennembrud for fløjen og kan finte og kan skyde. Det er absolut en spiller, vi vil komme til at høre meget mere om. Det er jo allerede nu besluttet, at Ole Eliassen, når han trækker sig tilbage som landstræner, ligesom skal være en slags konsulent for Ulrik Wilbæk og netop skal følge de bedste hold i 2. division Vest. Altså først og fremmest Ikast, Skovbakken og Brabrand. Og der er altså også meget talent i den 2. divisions Vest. Skal vi have den anden FIF'er ud, og så bliver det denne gang nummer 3, Tina Ravn. Der skal bruges nogle kræfter for at holde Annette Møller. Hun bevæger sig godt, og hun er stærk, og har samtidig vældig godt fat i bolden, når den bliver spillet ind. Men det er tydeligt efter, at FIF har valgt at spille mere defensivt, og de har fået mere fat i Ikast. Ej, hvor hun slås derinde, Annette. Hun kommer jo fra Engesvang, der ligger i Ikast Kommunes østlige udkant. Så har hun spillet 5 sæsoner for Funder, da klubben var i 3. division. Men hun er kendt for at tage det grove arbejde, og Birgitte Hansen, som vi ser her, som er heller ikke ked af en god fight. Hun kommer fra Holstebro KFUM, som hun var med til at spille op i 1. division, og så forsøger hun nu lykken i 2. division. Ja, nu skal Ikast ikke tabe humøret. Har så meget godt at byde på. Og her kom Inge Mærkers skud i samme side, hvor hun scorede før. Det havde Pernille Dalmose luret. Kan jo godt fastslå, at Pernille Dalmose er kommet godt ind i kampen. Det er ganske flot i betragtning af, at der har været så lang en matchpause. Det var jo, før hun blev skadet, holdets klare første målmand, men så kunne Lena Rantala tage over. Og nu har man altså 2 gode målmænd i FF, men den ene sidder som sagt ude med dårlig fod i aften. Udskiftningsmålmand Lene Mikkelsen. Og så en lang aflevering frem der til Mærker.
hun skulle have sluppet den til stregspilleren, det er til nummer 5. Jette Steffensen. Ja, de slår sig, når de kommer ind til Pia Andersen. Så får vi nummer 8, Tine Christiansen, ind med hestehalen, 28 år. Og den ældste på holdet sammen med Grete Munkvold. Ja. Hun skal lade være med at blive ved med at løbe ind til Pia Andersen. Ja, det skal hun ikke. Så mister hun hurtigt lysten til at angribe. Og så er de fuldtallige igen, FIF. Så er der dømt en passiv spil. Per Gotsk har simpelthen skønnet, at Ikast var for længe om at bygge op til at komme til en afslutning. Og fra den første scoringsprocentstatistik, vi så til nu, er der jo ikke sket nogen nævneværdig forandring. Jeg synes også, at vi skal tilskrive det, at de begge ender bliver dækket ganske fremragende op. Ja, hvad er det, vi har set fra FIF's side, Leif? Vi har set langskud fra Trine Bay, og så har vi set nogle stregmål fra Pia Andersen, og hvad har vi så ellers set? Ikke noget? Det har været fortvivlende lidt andet, de har haft at byde på. Man kan sige, at de er kommet alligevel med i kampen med den her scene, at de dækker godt op i øjeblikket, ved at de er gået tilbage. Så selvom vi egentlig nok må skønne, at Ikast har haft angrebsmæssig overtag, så er forspringen nu alligevel ikke på mere end 2 mål. Det virker lidt som om Ikast, synes jeg, går en lille smule i stå. Ja, selvom der kommer en flot detalje her. Og igen er det Lene Knudsen, der simpelthen skaber pladsen, hvor hun elegant passerer forbi Per Andersen, og så er der far på færre. Ja, det gik jo godt for Lene Knudsen før på straffekastet til 5-4. Og her misbruger Ikast sit andet straffekast. Det er sandelig alt for flot. Og ligesom før, så er Pernille Dalmus gået til højre, men tager den så med venstre hånd. Det er godt, hun strider med lemmerne. Jeg har jo snakket om, at rutinen kan blive afgørende i den kamp her. Vi ser det i hvert fald i skikkelse af Pernille Dalmus, der bare stille og roligt står og læser spillet. Så har FIF fået nummer 10 ind. Kirsten Arild. En helt ung spiller på 19 år. Så skal der også ske noget. Nu skal der altså lidt mere fart over FIF'ernes angrebsspil. Nu er ind i trøjen, det ved jeg. Nu er ind i trøjen. Ja, det er rigtigt, Ole. Ja. Og så det andet langskudmål for Trine Bay Nielsen. Og reducering til 6-7. Hvor målet simpelthen kommer skuddet kommer lidt som en overraskelse for Grete Munkvold, fordi lige før skuddet bliver afviklet, så kigger Trine Bay til den modsatte side og ser nærmest ud, som om hun vil aflevere i stedet for at skyde, fordi skuddet kommer i højre side, hvor hun generelt er slemt til at skyde for meget. Ja, hun har scoret 2 mål og haft 3 målgivende afleveringer til Pia Andersen, så hun har i hvert fald gjort sin fortjeneste. Ja, der er lukket godt af nu hos FIF'erne der får kyst Ikast. Så lidt mere fart på opspillet. Her var der lagt an til en indspilning til Pia Andersen, men der bliver markeret flot inde i Ikasts opdækning. Den er helt op i trekanten. Ja. Den er god nok. Ja, det er Tine Christiansen, der står i feltet og dækker op i feltet, ja. Så første straffekast til FIF. Og så kommer Kirsten Grønne, 24 år, ind. Skal Grete Munkvold ud. Skal ikke have ødelagt selvtilliden. Og
Pia Andersson har altså mulighed for at score sit 5. mål. 2,5 minut igen. Ej, alt for ukoncentreret her. Mulighed for at få udlignet. Så altså 3 misbrugte straffekast i denne første halvleg. Det kan jo så også sige noget om, at det måske i den sidste ende er nerver det hele. Og alligevel kommer Kirsten Frandsen fri, efter hun har stødt sig på Pia Andersson. Lad os prøve at se den langsomme gengivelse. Det er imponerende, at hun fortsætter, fordi det er ikke små ting, der bliver delt ud til hende. Men godt scoret her. Jeg sad før og tænkte på netop vedrørende Kirsten Frandsen, at hun bliver lidt kyst, når hun kommer ind. Specielt når hun hopper, fordi hun er en relativt høj, slank spiller. Og derfor tror jeg, det er rigtigt at hende at prøve at komme mere til at skyde stående skud, hvor hendes balance bliver mere sikker. 1,5 minut, og altså IKAST føring 8-6. Skal vi jo ikke glemme, at FIF-holdet har mistet Gitte Koch, Anne Pandrup, Pernille Hansen og Bente Christensen. Det er jo ikke det FIF-hold, som man så i sidste sæson, ligger i øjeblikket på 4. pladsen i første division. Altså herlig langskudsmål af Trine Bay og 7-8. Og denne gang med den variation af skuddet kommer ind i målvogterens venstre side af målet. Ja, forholdsvis langt udefra. Og har altså en scoringsprocent på 50. De 4 første mål var Pia Andersson, de sidste 3 har været Trine Bay Nielsen. Så det er jo nemt at holde rede på. Og så er vi gået i gang med de sidste 30 sekunder. Ja, vi har ikke set meget til Birgitte Hansen. Man skal i hvert fald ikke søge ind midt for det københavnske forsvar, så kommer man galt afsted. 15 sekunder. Pernille Dalmos heldig. Det er flot. Ja. Det er en frispilning over halv bane. Det er lige det, hun står på midterlinjen, at Trine Bay finder Pia Andersson i den modsatte ende. Og 4 sekunder før pausen, altså udligning til FIF, og det 5. mål til Pia Andersson. Så det er godt at gå til teen på. Og live, nu har vi jo så siddet og set det hele sådan lidt for oven heroppe på sidste række. Ja, det hvad skal der nu siges nede i omklædningsrummet? Det man må sige, det er jo, at det er overraskende, at IKAST ikke har kunnet udbytte sit flotte angrebsspil til en føring. Vi har set FIF'erne komme vældig stærkt igen med et kontant forsvarsspil, og så har de simpelthen haft for meget kiks i deres afslutninger til, at det har givet den gevinst, som det burde have gjort. Ja. Og så har Holger Rasmussen, vores ildsprudende reporter, fået fat i tremålsskytten Trine Bay Nielsen. Ja, Trine Bay, du står her med et smil på, men 8-8 efter første halvleg. Er der så meget, der smiler af for jer? Nej, vi har en lidt dårlig start, og vi er også godt klar over, at vi skulle ind i kampen med det samme. Og jeg tror, det giver et nervepres, fordi selvom vi går for at være et rutineret hold, så er det altså kun få af os, der har prøvet noget internationalt. Så på den måde står vi egentlig rimelig lige med IKAST. Har det overrasket jer, at anden divisionshold trods alt ikke har taget mere skade af de hårde taklinger, I giver dem, end de har? Nej, for vi får ikke taklet hårdt. Det er netop det, der er problemet. De får scoret for let i forhold til den styrkeforhold, den forskel, der burde være. Så jeg håber i anden halvleg, at vi får lagt et pres på dem, sådan, så de ikke får så forholdsvis let ved at score. Men nu siger du, at de får let ved at score. I spiller jo relativt offensivt i jeres forsvar, har i hvert fald gjort det i starten. Men det bliver I vel nødt til, så længe at deres skytter er så gode, som de er. Ja, jeg tror, nu falder vi ned en 6-0 til sidst. Også i konsekvenser, at vi ikke får dækket ordentligt op på dem. Men vi dækker normalt 6-0, og det tror jeg også, vi vil gøre i anden halvleg. Og så får vi får også skiftet bedre til sidst, og vi kommer også op på dem her til sidst. Så det tror jeg bliver udgangspunktet. Der er kun 2 spillere fra det hold, der ligger nummer 4 i første division, der har scoret her i pokalfinalen. Tror du, det billede vil ændre sig i anden halvleg?
Jeg tror, nu har de andre set, at det kan ikke være så svært, nu hvor vi får lidt bedre styr på nerverne. Det er svært, alle tilskuerne holder med IKAST. Der er meget få for FIF. Det er klart, det bærer det præg af. Jeg håber, at vi kan få gang i scoring alle sammen nu. Tak skal du have. Ja, håbet er jo lysegrønt, og det er jo rigtigt, hvad Trine Bay Nielsen siger, at tilskuerne holder med IKAST. Men dem er der altså også flest af. 1100 helt præcis, og så er der vel en 400-500 her fra Silkeborg. Men vi skal videre til en anden kollega, til Karin Palshøj, der sidder klar til at snakke med Dansk Håndboldforbunds formand, Gunnar Knudsen. Ja, for her midt i kampens hede har jeg fået lokket Gunnar Knudsen herop til mit lille bord lidt afsides fra kamppladsen. Vi skal tale pokalhåndbold og de videre perspektiver. Vi er midt i en medrivende pokaldyst, og det, der så fører med senere hen, det er jo så, at vinderen skal ud i de europæiske klubturneringer. Så skal vi igen til at høre klubbernes klagesang om, at de ikke har penge til at rejse ud i det store udland. Ja, det er rigtigt, men det er enhver klub selv beskåret at tage stilling til, om de vil tilmelde sig Europacup-turneringen i håndbold. For Dansk Håndboldforbunds side siger vi selvfølgelig helst, at de tilmelder sig dels for at repræsentere Danmark og Dansk Håndboldforbund, som er verdens 5. største håndboldnation, så selvfølgelig skal være med, og det hjælper os også på landsholdssiden til, at så mange spillere som overhovedet muligt får international erfaring. Det er rigtigt, det er en dyr fornøjelse at deltage i Europacup-turneringen. Dansk Håndboldforbund har gjort sporadiske tiltag til at bygge en Europacup-fond op. Den er ikke fuldt udbygget, den skal videre udbygges, sådan at vi kan hjælpe de berørte foreninger, som bliver økonomisk hårdt belastet ved deltagelsen i Europacup. Men pokalfinalen, som den vi er midt i nu, burde jo være et godt udgangspunkt økonomisk for klubberne. Der er indtægter fra det transmitterende tv-selskab, der er reklameindtægter. Hvor meget får klubberne ud af det her? Ja, de får en meget stor del af entréindtægten. Det blander Dansk Håndboldforbund så kun med et administrativt beløb i. De får 40% af reklameindtægterne. Til det hele mellem to klubber? Ja, og de får det meste af transmissionshonoraret, når Team Danmark har været med inde i billedet. Men hvordan vil give dansk håndbold international erfaring, når de så når til det punkt, hvor det strammer til økonomisk med at deltage i turneringen? Ja, altså indtil nu har klubberne fundet ud af det. En Europacup-fond, som jeg nævnte før, har jo mange deltagere, fordi der tilmelder sig 3 herrehold og 3 damehold. Så der er 6 om budet, og skal vi sige, kapitalkontoen i Europacup-fonden er endnu for lille, og det skal vi bestræbe os på at gøre større. At gøre kontoen større, sådan at vi kan hjælpe klubberne lidt mere. Det skal Dansk Håndboldforbund og Divisionsforeningen i håndbold hjælpe med til. Okay, tak Gunnar. Vi kan nå et par telegrammer, og først fra den lokale Midtjyllands Avis, der i dagens udgave skriver, at det lykkedes den 73-årige Jens Nielsen at gennemføre Rally Monte Carlo. Efter 2 år med ærgerlige uheld gennemførte Jens Nielsen årets rally. Over målstregen i formiddags blev han og Ib Hillebrand noteret for en samlet 57. 20. plads i deres Renault 5 Turbo, altså bedst placerede dansker. Løbet blev en stor triumf for den lokale Jens Nielsen, altså Silkeborg-manden. Det er ikke hverdagskost at rallykører i den alder gennemføre et af verdens hårdeste løb, og så burde det måske være anledning til at stoppe karrieren, men det er der ikke tegn på, forlyder det fra Jens Nielsens kone Hanne i Monte Carlo. Paul Weinrich fra Gjern gennemførte også i sin Opel Kadett, mens den unge Jens Mulvad fra Holstebro var uheldig. Efter start på finaleetappen fra en 25. plads kørte han ind i en bjergvæg på en hastighedsprøve og måtte udgå heldigvis uden personskade. Løbet vantes af den spanske verdensmester Carlos Sainz i Toyota Celica, skriver altså i dag Midtjyllands Avis. Vi kan også nå at fortælle, at AaB's ishockeymålmand Allan Domits er nu formelt fældet af den dopingkontrol, der uanmeldt dukkede op i Aalborg skøjtehal forrige torsdag efter kampen mod Herlev. Allan Domits tilstod øjeblikkeligt, at hans prøve ville være positiv, og det er i dag blevet endelig bekræftet. Det første resultat af dopingprøven viser, at Allan Domits havde indtaget anaboliske steroider, oplyser Aalborg Stiftstidende. AaB's ishockeyafdeling har allerede suspenderet Allan Domits, men der venter AaB-målmanden en mere officiel karantæne fra Dansk Idrætsforbund.
Den østrigske skiløber Petra Kronberger har sendt afbud til morgendagens VM-løb i slalom i kvindernes kombinerede konkurrence. Den knæskade, som hun i tirsdags pådrog sig på målstregen i Superstorslam-konkurrencen, er tilsyneladende ret alvorlig. Det er altså tvivlsomt, om hun når at blive klar til weekendens konkurrencer. Vi skal tilbage til Poul Erik Andersen og Leif Mikkelsen. Vi skal i gang med anden halvleg, men vi skal lige først se på noget statistik fra første halvleg. Så har vi jo det sort på hvidt, eller lyst på grønt, hvordan det er gået. Og det, der specielt er at hæfte sig ved, det er, at på det punkt, hvor FF ligger højt, nemlig for stregen, ja, der er det selvfølgelig Pia Andersson, der giver udslaget. Hvorimod på mellemdistancen, der er det især gennembrudene fra Lene Knudsen og til dels også fra Kirsten Frandsen, der har givet det store udslag. Så selvom det ser nogenlunde jævnbyrdigt ud med de 47 og 44, så er det godt, at vi har tallene nedenunder, der kan fortælle noget om den forskel, der er på holdenes måde at afslutte på. Ja, og netop her, Pia Andersson med 5 mål, har allerede nu markeret sig som en rigtig pokalfighter. Og endelig ser vi her assist, det betyder de målgivende indspilninger, der ligger FIF jo højt, fordi det har de været temmelig afhængige af for overhovedet at få de 5 mål, som Pia Andersson har scoret. At de også har spillet hårdt, viser de 2 udvisninger, der ligger. Og de 6 og henholdsvis 5 mistede bolde fortæller om, at det vi er i, ja, man kan i og for sig også i den henseende tage de brudte angreb med, at det er en pokalfinale, der bliver satset, der bliver spillet af Carsten Bell, så der smutter noget. Ja, og skal vi da lige have et interview, inden vi går i gang. Holger Rasmussen står klar med IKAST Tine Christiansen. Tine Christiansen, var I overrasket over, at I fik lov til at have initiativ i det meste af første halvleg? Jeg ved ikke, om vi er specielt overrasket, men vi er i hvert fald glade, og vi vil prøve at fortsætte med samme intensitet. Vi synes, vi har gjort en fin præstation i første halvleg, og vil forsøge at fortsætte det. På et tidspunkt var I foran med hele 3 mål. Hvorfor får FIF så lov til at udligne her til slut i første halvleg? Vi har lidt svært ved at få fat i Pia Andersen, og de kører på deres kontra, og det vil vi prøve at forsøge at stoppe her i anden halvleg. Jeg synes, hun fik for meget plads i deres kontraløb. Vi har godt fat i dem, når vi dækker, altså arbejder 6 mod 6, men vi havde lidt svært ved at få fat i Pia Andersen til sidst. I brænder 2 straffekast. Er det jeres svaghed? Det synes jeg ellers ikke, det har været, men måske lidt nervøsitet i dag, vil jeg tro. Tak skal du have. Vi skal se, hvad der bliver til de næste 30 minutter. Ja, og som vi kunne høre på Tine Christiansen, så er de bare glade for, hvordan det er gået. Hele holdningen hos IKAST, det er, at vi er glade for, at vi er kommet i finalen. Vi er glade, hvis vi får et lille nederlag, og vi vil blive jublende lykkelige, hvis vi vinder. Og som det står i øjeblikket, ja, så tør jeg ikke sige, hvem der kan vinde den kamp. Stillingen 8-8 efter de første 30 minutter. Her hvor Ole Christensen og Per Gosk Jørgensen fløjter op for formentlig de sidste 30 minutter. Får vi ikke en afgørelse i en ordinær kamp, så skal der jo være omkamp på 2 gange 5 minutter. Og FIF i angreb. Og har valgt at starte inde med Kirsten Arild over på højre baks plads med nummer 10 på ryggen der. Ja, en ordentlig kantning fra Annette Møller. Det er en, man slår sig på, og så får IKAST sin første udvisning. Også fordi taklingen falder lige i det øjeblik, hvor Gitte Knudgaards tyngdepunkt hæver så meget, og derfor er hun balancemæssigt mest sårbar. Ja, så må vi jo se, om FIF kan udnytte at være i overtal. Det gjorde IKAST ved den ene FIF-udvisning ved at score 2 mål. Og her ser vi IKAST bruge den variant, som vi også så for kvindernes verdensmesterskab, nemlig med, at de rykker spiller nummer 2 frem foran og spiller nærmest det, man kalder en 4-1-opdækning. Det er frisk satset. Ja, du tænker på det norske landshold? Lige præcis, ja. Og FF har sendt Maj-Britt Nielsen frem. Ja, og det giver uro her, hvor FF overtager bolden. Og så kommer Trine Bay, og der er plads til hende. Og så har vi FF foran. Det virker helt overraskende så passivt nummer 2 og nummer 10 her i forsvaret hos IKAST. Lad Trine Bay simpelthen komme op uden overhovedet at forsøge at genere hende.
Og hvis jeg ikke regner meget galt, så var det også første gang i kampen, at FIF er foran. Ellers et flot forsøg her fra Inge Mærker, men uden scoringsmæssig udbytte. Den skulle have været spillet helt til fløjen der. Og så har vi fået fuld hold hos IKAST. IKAST som lidt overraskende vælger at starte uden nummer 6, Line Knudsen, som jo var en af første halvleg store profiler. Og her er endnu en af dem, nemlig Annette Møller, som lige kom ind efter sin 2 minutters udvisning og bliver fældet ganske dramatisk her. To ud af 3 straffekast har hun snuppet. Og så løbet for Birgitte Hansen. Og udligning. Der er simpelthen ikke så meget vrøvl, men så er det straffekast. Der kom trods spiller nummer 7, Hanne Slot, om på sin venstre fod. Og en bliver skiftet nummer 5, Jette Steffensen. Der var vist ikke nogen Maj-Britt Nielsen. Og så ryster Annette Kronborg på hovedet, holdets anfører, og siger, at du kunne da godt se, at jeg ikke stod der. Nu er hun ved at skyde sig ind, Birgitte Hansen. Ja, der er virkelig noget dynamik i Birgitte Hansen, og absolut en masse tro på, at du, selvom man ikke er så stor, så er der ingen grund til, at man ikke kan smide den ind fra en vis afstand. Ja, der har vi en igen. Og sandt smidt Pia Andersson ud. Jo, hun spiller også sådan et virvelvindstempo, der skaber noget af den samme uro, som Line Knudsen fik lagt FIF's forsvar under i første halvleg. God redning her, Pernille Dalmos, som ligesom har luret, at Kirsten Frandsen ofte vil skyde skuddene til målmandens venstre side. Og så en lang en her til Bettina Jensen. Og så skal Maj-Britt Nielsen ud. Det er helt klart ikke Maj-Britt Nielsens aften, i hvert fald ikke indtil videre. Det, man kan forundre sig over, det er, at hun egentlig, med de forventninger, der var til hendes præstation i dag, har spillet så utroligt skidt. Ja. Og så laver hun yderligere en fuldstændig meningsløs skub til Kirsten Frandsen. Dårlig dag, og 4 FIF'er er inde. 2 er ude. Så det skal afstraffes. Frisk spillet ind her.
Efter at have tabt den, kæmper Annette Møller videre for os fremtvunget et straffekast. Og det er 5. til Ikast. Og anden gang, at Birgitte Hansen scorer på straffekasten. Og selvom Pernille Dalmose tog chancen og gik til venstre, fordi der sad det forrige straffekast, ja, så tager Birgitte Hansen det koldt og roligt og smider den over en modsat side. Her med FIF og i undertal ser vi igen et forsøg på en lidt offensiv presopdækning fra forsvarsspiller nummer 2. Der kommer Annette Møller lige med en skuldertackling. Ja, de rutinerede pokaldeltagere, altså i 14 pokalfinaler. FIF er ude i stormvejr i øjeblikket, er stadig en spiller i undertal og bagud med et mål her, hvor der er spillet 8 minutter anden halvleg. Og så hurtigt kontraangreb til FIF, til Ikast. Og det bliver der ikke meget ud af her hos Jette Steffensen. Jeg tror, vi er inde i en meget afgørende fase af kampen, hvor Ikast ligesom nu prøver ved nogle taktiske ting, og også ved en utrolig frisk satset indstilling at se, om det kan lykkes at tage det endelige stik hjem nu. Og så er FIF fuldtallig. Og så kan det være, at forvirringen opløser sig selv, og der kommer lidt mere fornuft over københavnernes spil. Ja, og Trine Bay på træværket. Det var meget tæt på strafkast her, hvor Birgitte Hansen får virkelig lov at holde fast i Pia Andersen bagfra, og også forsvarskæmpen Annette Møller går ind og bøffer til. Det er et rådløs FIF-hold, vi ser i øjeblikket. Der er hverken hoved eller hale på noget af det, de foretager sig ret så tilfældigt. Og hvis nu Ikast kan slå til med et par scoringer her, hvor der er spillet lige knap 10 minutter, så tror jeg, at FIF'erne får meget stor besvær med at køre en sejr hjem. Der bliver skabt virkelig uro og panik i FIF's forsvar, når Birgitte Hansen tager sig med raids ind gennem det snævre virvare arme. Ja, det er også godt at have sådan en spiller som hende, og så en som Annette Møller. Det er jo nogen, der kan rive et forsvar op. Annette Møller, der nu går ind på stregen og tager dysten med Maj-Britt Nielsen og med Trine Bay Nielsen. Godt, Trine Bay. Rigtigt. Man må ikke lægge sig over bolden. Nej. Der bliver fightet virkelig i begge ender. Og det vi må hæfte os ved, det er jo, selvom vi synes, at FIF egentlig spiller langt under daglig vand, ja, så er de altså stadigvæk kun et mål bagud. Og det er nok især en jernhård forsvarsindsats, at de har fået holdt sig fast i kampen. Og nu har vi fået spiller nummer 7, Pia Høgh, tilbage med et ordentligt plaster på sin højre hånd. Så var Kronborg der. Ja, det er energimål, må man nok sige, til udligning 10-10 og hendes 5. scoring. Og det vil sige Pia Andersen 5 mål, Trine Bay 5. Så det er jo meget nemt. Og FIF's træner Claus Andersson vælger at lade Pia Høgh være ude i forsvaret, så den flænge, hun har i hånden, ikke bliver skudt op af en eventuel parade.
Og så Pia Andersson. Med en flot noget hjem af Lene Knudsen, der nu er kommet på banen igen. Og i stedet får nummer 10, Kirsten Frandsen, en velfortjent pause. Jeg synes, kampen i øjeblikket er i sådan en vaklende fase. Det er ikke rigtigt til at se, hvem det er, der vil lægge afstand. Det er en flot fase, fordi der fejles sådan, og så hver eneste centimeter, der skal vindes her, den skal man virkelig slås for at få med sig. Og så var den der, Maj-Britt Nielsen. Men når til gengæld vi fanger, fordi hun er for ubeslutsom. Man taler om, når man flyver til USA, det kniver for nogle gange at få sjælen med. Det virker som om, at den flyvetur her til Jylland, den har givet problemer for Maj-Britt Nielsen. Den varede 29 minutter. Men det er altså været nok for hende. Ja, Pia Andersson går ind på stregen og lurer og læner sig op af Lene Knudsen. Og ja, der var den ellers. Og så er hun tæt på at få en udvisning mere. Og så er der takfaste bifald fra publikum. De er godt klar over, at det er nu, at kampen er inde i sin sidste, eller i hvert fald afgørende fase her, hvor vi har spillet lige knap et kvarter af anden halvleg. Stillingen 10-10. Som holdene slås her, der tror jeg nok, vi måske skal indstille os på, at den afgørende fase, den kommer til at være cirka 16 minutter fra nu, nemlig kampen ud. Jeg tror ikke, der er nogen af de to mandskaber her, der har tænkt sig at give sig godvilligt. Det er en imponerende flot fight. Så kører I fri af hende og får fordel, og så kan jeg ikke fløjte noget, vel? Ja, vi hørte lige Ole Christensen, den ene dommer, forklare, hvorfor han dømte, som han gjorde. Om det er simpelthen en nydelse med de to dommer. De kan godt tage nogle reaktioner fra spillere og trænere, og også svare dem pænt og roligt tilbage, fordi de har simpelthen det overskud via deres klasse. Så man får en flot ledelse af de to dommere her. Det er mange andre dommer godt kunne lære. Så have større øjne end ører. Så er det anden gang, at Pia Andersson ryger ud. Og tredje gang, der vil hun jo så blive diskvalificeret. Så det kan man også mærke. 5 straffekast og 5 udvisninger, det. Og vi får byttet Lene Knudsen ud, og igen er Kirsten Frandsen tilbage på sin vante plads som højre bak. Der havde FF vel nærmest fortjent her, hvor de fik lukket godt af for indspilningen til Annette Møller. Der bliver bokset godt til den dernede i øjeblikket. Ja, man ikke FF vælger at tage det med ro, venter på, at holdet bliver fuldtalligt, og får altså igen Pia Høgh ind. Vi siger stadigvæk, at vi ikke kan få tvunget os op på de 50 i scoringsprocenter. Det fortæller simpelthen alt om det drama, som vi er vidne om her. Forsvarsindsatser, som ligger langt over det gennemsnit, vi normalt ser. Så skal den være der. Nej, alt for blød markering ude fra Annette Kronborg. Den er svær at løbe med på panden hele vejen. Det. Lille jonglernummer af den 20-årige Bettina Jensen. Hun skylder os faktisk at vise noget af det, man ser søndag efter søndag i IKAST-hallen. Der er at være en hurtig kontraspiller, men virker lidt præget af kampens betydning. Og meget af det går igennem Trine Bay Nielsen, som virkelig har kæmpet godt i
denne kamp. Her var Maj-Britt Nielsen får chancen igen. Det er nok ikke en kamp, hun vil tænke på med gode tanker. Indtil nu har det ikke været særlig godt. Og så har vi fået Pia Andersen tilbage på banen. Ja, det er nødvendigt. Der skal komme noget for andre end Trine Bay. Så kommer den igen, Bettina Jensen. Sådan! Så fik du det. Så fik vi det, ja, og fik måske også hul på bylden til Ikast. Stillingskrig her i de sidste 5 minutter. Men på den anden side 2 forsøg, 2 mål. Den har altså været lidt skræmt. Ja, det er ikke hende, der gør, at statistikken ligger under de 50. Flot dække her, Line Knudsen, der lurer indspillingen fra Trine Bay. Så tror jeg, vi får Maj-Britt Nielsen ud igen. Det var... Ja, det lignede sådan et omvendt livtag. Det er utroligt billigt, hvis hun slipper. Jeg vil godt nok sige, at Line Knudsen tager der vældig godt fat i en anden gang. Ja, det er ubehageligt, den vi ser her. Ja, jeg tror, hun skal lige have lidt medlidenhed her, så er hun klar med øjeblikket igen, tror jeg. Det er en grim landing, hun kommer efter den. Nu kan jeg ikke alle de der brydegreb. Men her laver hun... Det er et omvendt livtag. Og så bliver hun hævet ned selv. Ja. Og den kommer altså med helt eller halv skrue. Det er sådan en, der i brydning giver 2 point. Ja, men hvis man ikke skulle se sådan noget i en pokalfinale, hvor skulle man så se det? Og indtil nu, helt taget en meget dårlig dag for Maj-Britt Nielsen, så der var noget symbolsk i, hun lige skulle rundt og her og slå hovedet, men er nu klar igen nede i forsvaret, klar til at fighte for FF, der er bagud med et mål. Der bliver fortsat gået til den. Og ikke altid med de allerkønneste midler. Og I kaster sendt Annette Møller ind på stregen. Så ser vi for første gang Ikast prøve med Lene Knudsen i midten bagved, og Inge Marker er så ude i den periode. Og det giver gevinst. Det var lige Lene Knudsen, der spillede Annette Møller fri. Og så er Ikast foran med 12-10, og vi har præcis 11 minutter igen. Ja, hun er svær at holde. Og så sætter FF for første gang spiller nummer 9, Susanne Madsen, på banen som højre fløj. Ja, det er ved at tegne sig til en lille overraskelse. Hun tror slet ikke på det længere, Maj-Britt Nielsen. Jeg tror, hun er, uanset hvor skidt det er gået de første 50 minutter, hun er nødt til at forsøge. Fordi ellers er der simpelthen for lidt kød i den her bagkæde for FF. 20 minutter og bare 2 FF-mål på 20 minutter. Det er ret usædvanligt. Ja, glemrende stået, Grete Munkvold. Ja, jeg tror, publikum er ved at lure sensationen. Og nu skal der spilles på Ikas betingelser. Og FF står pænt og venter nede i en lidt... Ikke en 6-0-opdækning nu. Går de frem her, så vi netop Susanne Madsen gå op og takle på Bettina Jensen. Det er sådan meget flotte glidende spil, synes jeg, ligesom er gået lidt fløjten
IKAST virker en lille smule mærket af det hårde spil, kampen har været præget af. Jo, de er vel også mærket af, at nu går de og spekulerer på, hov, vi er jo lige ved at vinde. Det har man jo også set før, folk får gummiarm. Ja, så må du altså lige ud. Jo, den er god nok, Bettina Jensen. Her ryger ud i sin kamp nummer 45. Og som man kun IKASTs anden udvisning. Ja, der er kun 2 mål i forskel. Hvis FIF får over at udnytte det her, ja, så er der lagt op til en utrolig spændende finish. Ja, hvis bare en anden scorede end, nu så vi her Trine Bay i stedet for Trine Bay og Pia Andersson, så var det i sig selv et overraskende moment. Og der er igennem feltet og hen og takler Annette Kronborg og straffekast til FIF. Og vi skal igen have et målmandsbytte, der jo var så vellykket, hvor Kirsten Grønne kom ind før i første halvleg. Ja, det er Lars Friis Hansen fik lige glemt af, fik lige sagt noget til Kirsten Grønne. Det er Trine Bay, der skal eksekvere. Her var der nøjagtigt 8 minutter tilbage, og endnu et kiks til FF på straffekast. Ja, så har man heller ikke fortjent at være med helt fremme. Virkelig. Det kunne godt se ud som om, at det Lars Friis fik sagt, det var, at hun skulle simpelthen chance på at gå ned og sætte sig i venstre fod, for der var ikke meget med ligesom at vakle om, hvor hun ville hen, inden skuddet i og for sig var faldet. Nå, og lige på kanten der, Pia Andersson blev udvist, og altså bortvist. Og så har hun fået sin 3. udvisning. Annette Møller, hun får det også til at se ud, som om der er sket noget voldsomt der. Nu prøver FIF en lille smule mere pres på, ved at de sender Maj-Britt Nielsen frem foran. Vel egentlig et forsøg på at få erobret bolden, også hvis der bliver spillet en lille smule ujævnt her. Og det lykkes. Og så tror jeg nok, der gik hul på en ond byld for Maj-Britt Nielsen her. Efter mere end 50 minutter får hun endelig scoret. Det, jeg synes, der er rart ved scoring, det er også, at man kan sige, at der er en træner, der satser i noget. Han våger noget, også i et forsøg på at vinde kamp, og det så giver gevinst. Og jeg synes generelt, at begge trænerne skal have ros for, at de taktisk har været vældig vågne. Det er fordi Trine, hun løber frem her næsten. Så får vi så en udvisning. Men vi får ikke en dobbeltstraf. Det er i hvert fald udvisning, og... Jo, der er tale om dobbeltstraf i det øjeblik. Der bliver i hvert fald fløjt frikast eller straffe, og så kommer udvisning. Så den er dobbelt, men om den bliver straffes med det sted med strafkast, kan vi jo ikke afgøre nu. Det kunne godt se sådan ud. De er krøbet ind til pletten. Sådan så det ikke ud i starten, synes jeg. Jo, altså hvis han vurderer, at hun er fri til. Ja, det er ordentligt, jeg har stoppet tiden. Der er også tid til for de rutinerede dommer at give en forklaring på, hvad der foregår, således at spillerne ikke sådan skal stå helt måbne over for det hente. 3. gang. Ej, så denne gang der lykkes det her med Trine Bay, som på sit 6. mål får udlignet til 12-12. Og vi kører på nu de sidste 6 minutter. Det sad også lige så flot, som det kunne sidde. Og lad os så se, om FIF nu her med 2 mål af Maj-Britt Nielsen og Trine Bay Nielsen er kommet ind i kampen igen, og nu har fået humør til at afslutte med gode sidste 6 minutter. Det er tydeligt, at IKAST savner ligesom noget kraft i at komme tilstrækkeligt tæt på, og når de kommer derind, så bliver de absolut kværnet af FIF'ernes forsvar, så det... der skal blotte sig til for at score, og dem udnytter de så ikke tilstrækkeligt. Og man fastholder altså Maj-Britt Nielsen liggende helt fremme på rov, og det havde hun jo altså held med lige før. Ligger nu helt oppe på Inge Mærker.
giver også den uro. Det ser vi Kirsten Frandsen absolut har problemer med at turde spille bolden tilstrækkeligt hurtigt videre. Kirsten Frandsen er udpræget stresset af det her. Det er for løse afslutninger, der kommer fra hende i øjeblikket. Men man kan selvfølgelig godt undre sig lidt over, at spiller nummer 6, Stine Knudsen, nu skal friste en tilværelse ude på højre kant, hvor hun jo i første halvleg absolut var en enorm uro over på venstre bakplads. Er det så Pia? Så bliver hun bortvist. Og så skal vi have det røde kort. Frygteligt dyrt også, hvis kampen skal ud i en forlængning og skal spille uden en så dominant skikkelse. Det tror jeg ikke, FIFA'erne kan overleve. Hun har været med i 5 pokalfinaler, og denne måske den sidste for klubben, der bliver hun udvist. Det er lidt bitter, og så er hendes mand ender skæld ud og sige, hvad er det, I byder min kone her? Claus Andersson giver sit besøg med, og Pia Andersson må ud og sidde på bænken, er altså ikke med i de meget afgørende sidste 4,5 minutter. Men der har jo været konsekvens i den måde, der er blevet dømt, og det er fuldt efter fortjeneste, det der foregår her. Det er selvfølgelig hårdt, men det er korrekt. Det er måske også et billede af, at FIF'erne har måttet tage utrolig barske midler i brug for at kunne hænge på dette enormt sprudlende ikasthold. 12-12, og bliver kampen uafgjort, så skal vi have en omkamp på 2 gange 5 minutter. Det er også derfor, vi fløjter. Var det Ole Christ, der havde tid til at tale med publikum også? Og så har vi ikast fuldtallig igen med Annette Møller ind på stregen. Og så får vi så Lene Knudsen tilbage på venstre bak, og vi rykker nummer 4, Birgit Hansen, ud på venstre kant. Ja, vi har kun set Kirsten Fransens venstrehånd lyne 2 gange. Har ikke rigtig haft mulighed for at bryde igennem det meget kontante FIF-forsvar. Hun virker også for klein til at skal søge ind til de meget kontante tacklinger. Og FIF er altså stadig en spiller i undertal. 3,5 minutter igen. Der faldt måske afgørelsen. Inge Mærker sender bolden i nettet til IKAST-føring 13-12. Og med 3 minutter igen. Det, man under alle omstændigheder må imponere sig ved at se IKAST i dag, det er den utrolig positive måde, de spiller håndbold på. Selvom den står her i så afgørende fast, der er ikke noget med at løbe varmen. Der bliver satset. Det er imponerende. Og hvad kan FIF? Har mistet den ene af sine 2 målscorer. Så det er jo spørgsmålet om Trine Bay Nielsen også skal prøve at slide den kamp frem, i hvert fald til uafgjort. Det er hun. Ja, store problemer for... der kom Maj-Britt Nielsen. Og så kom Maj-Britt Nielsen her med sit Det er vist også i 11. time, mål. hun begynder at få åbnet for sluserne. Men det er flot skud her. Godt trukket lige igennem. Jeg ser også, at Grete Munkvold reagerer dårligt nok på den, for ind og rører nettet. Det er et godt tidspunkt, hun har valgt på at komme tilbage i matchen. Ja, spillede dårligt i 50 minutter, og så pludselig så lyner hun i de sidste 10. Og hvem tænker så på de første 50? Det er tæt på en udvisning her til Trine Bay, vil jeg sige. Så er vi gået i gang med de sidste 2 minutter. Igen lige ind i forsvaret, men det er alligevel overraskende, at Trine Bay kan blive ved med at blive på banen. Det er virkelig hård match for den unge dames side. Og tiden tækker op i højre hjørne. Så det blev lige så jævnbyrdigt, som man havde håbet på. Men altså mere fight end egentlig godt spil i store perioder af kampen. Også meget en stillingskrig og en lang periode, hvor FIF i 20 minutter anden halvleg kun scorede 2 mål.
Og så har de altså fået hul på bylden her, og nu er altså nået op på de 13-13 med 1,5 minut igen. Lene Knudsen. Og det skal simpelthen ikke undre mig, om det bliver hendes friske slalomløb foran det københavnske forsvar, der kan træffe afgørelsen. Det er hun. Birgitte Hansen. Mærker. Dømstad spritfejl. Og det skal man ikke gøre over for FIF, der nu har 1 minut til at sætte den afgørende bold i nettet. Nu arbejder tiden for dem. De har ikke særlig travlt her med 50 sekunder igen. 55 sekunder igen. Og her så står vi jo så foran en omkamp på 2 gange 5 minutter. ...40 sekunder. Skal vi have mål, Pia Høgh? Åh, og i hvert fald en udvisning. Jeg vil endda sige, at vi er meget tæt på straffekast. Den afrulning, Pia Høgh laver her, bringer hende ind i en helt fri position med retning mod mål. Det er billigt sluppet. Ja, jeg tror godt, at FIF vil have en afgørelse. De skal altså nå en flyver her om en times tid. Så de kan... Man kan også sige, at deres chance for at vinde nu i overtal og et halvt minut tilbage, den er større end nogensinde før i kampen. Der havde jeg gerne haft en Pia Andersson ind på stregen. Så er den der. Nej. Det bliver kæmpe Maj-Britt Nielsen, der sender bolden op på stolpen. 15 sekunder igen. Og vi må nok se i øjnene, at vi skal have omkamp 10 sekunder igen. Og altså 13-13 mellem 1. divisionsholdet og 2. divisionsholdet. Så er der tid. Og så er tiden udløbet, og her lyder dommernes fløjte, altså 13-13 mellem FIF fra 1. division og IKAST fra 2. division vest. Og så gør vi... Nej, vi får 3 meter kast her. Det vil jo næsten være helt utrolig afslutning på kampen, hvis IKAST kan sende bolden i nettet, sende den forbi Pernille Dalmo. Jeg tror ikke, at FIF's forsvar ikke gå længere frem. De har ret til at komme op i en afstand af 3 meter. Ja, og det var Kirsten Fransen, IKAST anfører, der sendte bolden hen over tværlæggeren. Så vi skal altså i gang med 2 gange 5 minutter. Og her står Inger Mærker for IKAST klar til at spille 2 gange 5 minutter. Og vi må nok sige, at det har været en hård pokalkamp, vi har været igennem. 10 udvisninger, en diskvalifikation, 7 straffekast, det er 4 misbrugte, og så bare 5 mål til begge sider i anden halvleg. Det siger noget om, at denne kamp bliver afgjort på en enkelt scoring. Og IKAST, der er i sin første pokalfinale nogensinde, har altså virkelig givet 1. divisionsholdet noget at tænke på, og har altså fremtvunget her en omkamp. Og har så mulighed for første gang i klubbens historie at komme til at repræsentere Danmark i Europacup-finalen for pokalvinder. Det er lidt af et eventyr i IKAST med bare 12.000 indbyggere, og her er i hvert fald 10% af dem til stede i aften her i hallen. Det er overraskende, at nummer 10, Kirsten Fransen, bliver ved med at storme ind i hovedet på Trine Beyer, for det får hun i hvert fald ikke noget ud af. Jeg ved ikke, om det skyldes den offensive opdækning med Maj-Britt Nielsen, der ligger foran, at hun simpelthen ikke føler, at hun kan få glide over sit spil ind over banen. Men så kunne jeg godt have forestillet mig, at Lars Friis Hansen burde have foretaget noget. Ja, vi ser i hvert fald, at Trine Beyer tager herrefatning på Kirsten Fransen, så det er nok ikke sidste gang i denne omkamp, at de to skal op og have en dyst. Og så er det FIF, der har bolden, og nu går der altså tjep. Spiller altså kun de her 2 gange 5 minutter. Pia Høgh. Trine Beyer. Ja, og ude på højre fløj, der har vi Gitte Knudsgaard stående. Hende har vi ikke, ja, på det nærmeste ikke set noget til i den ordinære kamp. Og den, der er mest ked af det, det er selvfølgelig Pia Andersson, der blev diskvalificeret, og nu sidder og kigger på, at kammeraterne forsøger at få det 10. mesterskab hjem til FIF. Øj, det er flot Europa her. Og så er der mål. Bettina Jensen. Det 3. mål, og dermed er IKAST foran 14-13. Det er dejligt, at en flot parade i forsvaret øjeblikkeligt bliver omsat i en kontringsscoring. Ja, der er flugt over den 20-årige IKAST-spiller. Og 3 mål på 3 forsøg.
3 minutter tilbage af omkampens første halvleg. Skulle vi have haft en gentagelse her? Hun var afsted, Bettina Jensen. Jeg tror, den er god nok, selvom den ser hårfin ud i kendelsen her. Og inde på stregen står Susanne Madsen og ser helt forskrækket ud. Og langskudsforsøger Trine Bay. Og dermed har IKAST igen bolden. 2 minutter tilbage af første halvleg. Og så lyder det takfaste klapsalver fra en næsten fyldt Silkeborg-hal. Usædvanlige tilskuertal til en kvindekamp i Danmark. Og inde på stregen står Annette Møller og kalder på bolden. Birgitte Hansen, Kirsten Fransen, og så tror jeg afgørelsen er ved at være der. Det, der overrasker mig meget, det er, at FIF vælger at gå tilbage i en meget defensiv opdækning, hvor Maj-Britt Nielsen nærmest ligger inden for 3-meterfeltet. Og det giver netop den plads og den løbebane, som Kirsten Fransen gerne vil have, og det udnytter hun så hurtigt. Det ligner et taktisk flop fra FIF's side. Og nu har IKAST anfører altså vist, hvordan det skal gøres. Her var Annette Kronborg forsøgt sig. Nej, jeg tror, at FIF med den endelige udvisning af Pia Andersson mistede sin sidste kraft, sin sidste tro på, at dette coming-hold i dansk kvindehåndbold kunne besejres. Jeg skal sige, at den norske målmand Grete Munkvold står jo aldeles fremragende. Rutineret og rolig og har her vist sin rutine, som absolut har været væsentlig i den periode, hvor kampen har stået tippet. Ja, den der ryger hun i hvert fald ikke på. Og som jeg tidligere har nævnt, så har hun altså vundet 3 norske pokalfinaler. Og her er hun der på vej til at vinde en dansk, hvor vi spiller på de sidste 10 sekunder af omkampens første halvleg. Og så skal der falde afslutning. Det er pænt spillet under her. Der er tid. Og jeg tror, vi næsten bytter med det samme. Flot med 2 mål, hvor vi jo må sige, at det er lavet på 5 minutter, hvorimod vi brugte 30 minutter til at lave 5 før. Så FIF, de skal nærmest overgå sig selv ved at bryde deres relativt svage scoringsrække. Og vi må jo også sige, at konditionsmæssigt, der har andivisionsholdet jo vist sin kolleger fra første division overlegen, men IKAST-spillerne træner altså også 6 gange om ugen. Og det er altså det, der kommer dem til gode her, hvor de kommer ud i forlænget spilletid, og så skifter vi, og nogle meget modløse FIF'er skal ned og stå i den anden ende af banen. Kan deres rutine og kan deres tro på, at det her kan vendes, kan det blive afgørende, har været i 14 pokalfinaler og kunne altså have vundet her for 10. gang. Man har godt nok sagt, at de så vil vinde pokalen til ejendom. Det passer ikke. Man er startet på en ny pokal. Det gjorde man for 2 sæsoner siden. Og der har GOG fået indprentet sit navn begge gange. Og kravet til FIF, hvis de ikke vil ud i yderligere en omkamp, altså hvis de vil hænge på, det er, at de nu skal score mindst 3 mål for at vinde pokalfinalen. Det er hårde odds. Maj-Britt Nielsen, Pia Høgh. Maj-Britt Nielsen. Det er bad luck. Ja, det var næsten på indersiden, og her endnu en gang på træværket, men også straffekast får vi her begået mod Gitte Knudskov. Og det er jo så igen med en forsvarsspiller i feltet, der er ingen tvivl. Vi skal have Kirsten Grønne ind igen. Nej, Lars Friis satser i, at Grete Munkvold denne gang skal udnytte, at hun er inde i så stærk en serie af redninger. Og 14-15 her ved Trine Bay, der bliver noteret for sit 7. mål.
Målet er ikke anerkendt endnu. Det er skudt før der er fløjte, tror jeg. Her reagerer Ole Christensen meget vredt over for Lars Friis Hansen, hvor han... skal ikke skiftes nu. Nej, han vil skifte målmand på det andet forsøg. Nej, så er det mere kommet ned i lovbøgerne, om det er tilladt. Det er lige på kanten af det ufine. Og det er godt grebet ind af dommerne. Et minut. Og det viser bare, hvor kold Trine Bay Nielsen er. Og får altså reduceret her til 14-15. 4 minutter tilbage. Ja, op og vifte, råber Claus Andersson ind til Maj-Britt Nielsen. Og hun ligger altså helt op på Kirsten Frandsen. Og så tror jeg afgørelsen. Og dermed Annette Møller, holdets humørbombe. Som bringer IKAST på 16-14 og hurtig kontraangreb til FF, som nu har travlt. Og det var altså en afgørelse, der faldt 2 minutter før tid. 2 mål foran, det burde ikke kikse for IKAST. Lad os se, om de kan kontrollere deres nerver. De har jo vist, de har kræfterne til denne omkamp. Så nu er det altså kun et spørgsmål om nerver. Og nu er der mindre end 1,5 minut tilbage. Jeg tror, vi vil se mange frikast hernede nu i et forsøg på hele tiden at destruere FIF's angrebsspil. Ja, vi får stand til tiden nu. Et minut og 15 sekunder. Der skal snart sluttes af, hvis vi skal nå at hente. Pia Høgh. Ja, helt op i krydset. Og anden gang på stolpen her til Maj-Britt Nielsen, der bliver dømt for overtrådt. Og så tror jeg nok, de har temmelig god tid. Spillerne fra IKAST bliver nu dækket op over hele banen. 50 sekunder. Det ser ud som om, det bekommer de små tekniske IKAST-spillere ganske udmærket. Her er Birgitte Hansen, som tøffer rundt, som om det var en selvfølge. Og så er hun ved at være fri. Og Bettina Jensen, Birgitte Hansen. Og nu er det kun et spørgsmål om sekunder. 30 sekunder igen. Og IKAST for anden division, og de begynder næsten allerede at fejre sejren. 25 sekunder, og IKAST fører altså med 16-14. Ingen tvivl om, at holdet fra 2. division Vest, det hold, der fører 2. division Vest i øjeblikket, har skabt en rigtig god pokalsensation ved at besejre de rutinerede pokaldeltagere fra Frederiksberg Idrætsforening. Takfaste klapsalver lyder ned over banen, hvor vi spiller nu her på de sidste 15 sekunder. Og som du sagde, Leif, masser af afbrydelser. Men det er rutineret gjort her, Birgitte Hansen. Hun ved godt, hun får ikke lov at score på den. Men hun går så tæt på Gitte Knudskov, at hun er sikker på, at hun laver frikast på hende. Ja, der er heller ingen grund til at smide den kamp væk. 10 sekunder. Tina Ravn kæmper fortsat i midterforsvaret. Og så vil vi se nogle fantastiske jubelscener med øjeblik. Det er et spørgsmål, om publikum bliver ude bag barrieren. Og så lyder... Nej, vi skal jo lige huske de 2 sekunder. Og nu lyder dommerens fløjte. Og dermed er det en kendsgerning, at IKAST fra 2. division har vundet med 16-14 over FIF, som kom som favoritter, det må vi nok sige, med deres rutine og deres erfaring fra 1. division og deres store pokaltradition. Det er et helt nyt hold, og kig godt på det. Det er måske et nyt, stærkt kvindehåndboldhold i Danmark, som vi kommer til at se meget til. Og så skal vi jo selvfølgelig også have træneren Lars Friis Hansen op til den obligatoriske lufttur. Ham er de glade for, han har også fået forlænget sin kontrakt. Er manden bag denne plan 90, som altså har givet den ene, oprykning efter den anden, og nu en pokalsejr. Og det bliver jo altså IKAST fra 2. division, der skal repræsentere Danmark i Europacuppens pokalturnering. Ja, de løber rundt på banen, og så forlader FIF'erne også skuffet banen. De skal jo ret hurtigt nå en flyvemaskine, så det kan jo blive en lidt trist tur hjem. Men altså, stor glæde hos IKAST, der jo også sidste år i øvrigt besejrede FIF i en af de indledende pokalrunder. Og
er de allerede gået i gang med 2 nye pokalrunder, altså til den næste turnering igen, og forleden besejrede de Struer med 40-11. Jo, det er et hold, der er på vej. Det må vi nok sige. Ja, og så forlader vi altså lige gulvet for et øjeblik, og lægger nu mikrofonen op til Karin Palshøj. Ja, og jeg skal sige slut for en aften med festlig pokalfight her i Silkeborg. Jeg kan blot tilføje, at vi kan byde på mere sport på fredag. Fordi der har mulighed for at se TV tidligt på dagen, kan vi fra kl. 9.50 byde på en direkte transmission af kvindernes slalom fra det alpine ski-VM. Om aftenen er der sammendrag af dagens begivenheder. Disse var ordene fra Silkeborg. Tak for i aften. Og det er en kreds af sportsjournalister, der har været med til at kåre kampens spillere, som skal honoreres med 2.500 kroner. Og cirken overrækkes af direktør i Højgaard Schultz, Christian Ingenberg. Og så skal spillingen udløses